Gud, jeg er på. Jeg kunne ikke lige finde det. Og der er lyd på os. Hej med jer. Jan Tulstrup, er du gået rigtigt? Velkommen til, hvis du er. Også velkommen, hvis du bare kigger forbi. Man ved aldrig med de her streaminger. Man kan se, at nogen sender live. Og så ved man jo ikke, hvad fanden det er. Så ser man så bare sådan en blotter sidde og vente på at kunne blotte sig. Men hej til alle jer. Jeg kan slet ikke følge med i alle de navne. Jeg er ikke engang fuld. Hej så, god aften, og noget familie er her også. Hej Rut. Nu begynder jeg at nævne navnet, så er der så nogen. Jan Tulstrup er her stadigvæk, tak. Og Leila og Kirsten. Ganske hyggeligt, endnu en gang at se jer. Sidder og varmer lidt op ved at lave lidt yoga. Vi skal jo til. Og jeg har været ude at tisse inden også. Jeg er sådan lidt syret, når jeg er ude at spille med Palle. Så inden vi skal spille, eller dengang vi var ude at spille live, så lige inden man skal på scenen, så skal man altid tisse. Er det ikke underligt? Camilla Gundtoft, goddag til dig. Velkommen til fællesskabet. Johnny og Mona. Og hey Eva, velkommen der. Jamen, så er alle røverne jo snart samlet, kan jeg se. Jeg starter jo her 21.30 til dem, der måske bare lige er dumpet forbi og tænker, hvorfor sidder han bare her og klor og snakker. Karina, god aften til dig. Den vigtigste del af Buller Hjort er til stede, så kan det ikke blive bedre. Vi har stadigvæk to-tre minutter til at slå tiden ihjel med. Håber, I har haft en god dag. En bruder kiggede forbi. God aften til dig, Rolf. Du skal også være velkommen. Selvom de fleste, der er samlet her, ikke er i familie med dig, så er du velkommen. Det må man sige. Gud, så har vi kun 2 minutter. Det er ligesom Paul Dissing. Der er 2 minutter endnu. Spændende. Det er altid spændende med sådan noget her. Hvad kan gå galt? Hvad kan gå godt? Men mest, hvad kan gå galt? Det er godt, du glæder dig, Rolf. Håber jeg også, I andre gør. Det er spændende i dag. Kommer gang i ordene. Og nu vil jeg tage mig et tår gin. Et minut. Det virkede da i hvert fald 4 minutter. Det er dejligt. God aften. Endnu et familiemedlem er kommet ind her. Velkommen i hulen, Helle. Hulen, Helle. Der er flere af dine søskende til stede allerede. Lov mig ikke at skændes på tråden. Og Rikke nåede lige at kigge forbi. Hyggeligt. Ja, ja. Sidder og kigger på uret. Og venter på rådhusklokken ringer. Jytte er også kommet forbi. Hun er klar til nye spændende historier, digte og musik. Det er jeg også. Og nu klokken 21.30. God aften. Hjertelig 5. maj. Det er jo stadigvæk, vi fejrer jo stadigvæk befrielsesdagen. Stearinlyset er tændt. Pejsen er tændt. Dannebrogsflaget kører. Og herom bag ved mig, der er beskyttelsesrummet så glad stadigvæk over at blive befriet, at det blinker lystigt. Så hvis I lider i epilepsi, så skal I ikke kigge den vej i hvert fald. Vi er jo i gang med Mit Liv og Alice, bogen her, og det er 3. dagen nu.
Og det foregår på den måde, at jeg læser digt op, og så læser jeg kommentarer til digtet op, og så får I lov til at høre Buller Hjorts og Nikolaj Hemans musikalske version af digtet. Det er simpelthen så simpelt. Det er det, det går ud på. Så jeg håber, I sidder godt dernede, derovre, derude, og en lille advarsel. Min computer har det altså med at have svært ved at styre sådan noget grafikkort. Så derfor kan det komme til at hænge, og jeg håber, at hvis det gør det, at så I bare lukker øjnene, og så falder I søvn undervejs. Nu vil jeg gå i gang og finde digtet. Vi skal starte med, vi har digtet Frygten, og digtet Stilhed fra længe siden, og Nu er du med. Og det bliver noget på nydansk heavy shit, vi skal i gang med. Godt så. Jeg går i gang med at læse digtet Frygten op for jer. Tænd din pibe og slå kraven op. Langs butikker, der står øde hen, skal du gå med sikre tomme skridt i nat, mens den tunge regn slår mod din hat. Du skal søge til de mange dråbers regn, til en stilhed, som umærkeligt blev skabt, mens de slukkes alle skarpe røde lys over det, som du al evighed har tabt. Det har ingenting at gøre med en kran, der kan skimtes i en hård blå silhuet. Ingenting er savnet bundet til. Regnen falder stumt og tungt og tæt. Tænd din pibe og slå kraven op. Gå i nat, hvor ingenting vil stå på lur. Vig til side, hvis du møder på din vej andre tavse skygger, der går tur. Her får I kommentaren, der er skrevet til det her digt. Den er skrevet af Haifa Awad, født 1986, og hun er læge. Midt i et hvert menneskes liv falder mørket en dag. Et mørke, der kan forvilde selv det mest sikre væsen. Når man ikke ejer et kompas. Når alt mister retning, mening og indhold, har livet lært dig, at man da selv må skabe den retning, mening og det indhold, man ønsker. Du tager beslutningen om at tænde en pibe, slå kraven op og vandre i natten. Enhver vil spørge dig om din rejse. De vil vide, hvor du kommer fra og hvor du er på vej hen. Til dine skridt virker så sikre i den mørke nat. De ser din ulmende pibe, men ikke dine hængende skuldre. Selv i dagslyset ser de kun din skygge. De ser ikke dine ar, dine udslukte øjne eller dybe tomhed. Du kan ikke svare dem, for hvad vil de dog forstå? Forstår du mon selv? Dit ene skridt rammer endnu en mudderpøl i regnen. I dit indre er målet ikke mere en geografisk destination. For hvad er jordens geografi værd, når man er faret vild i sine håndlinjer? Du er blevet en fremmed uden for dit land. En fremmed for dig selv. Ja, du har mistet meningen med livet og vandrer nu igennem et nyt kontinents flænsende pigtrådshegn. Du troede kun, at bomber kunne flænse. Nu flænses dine ord, dine ejendele og dit kød i frihedernes lande. Du har betrådt eksilets vej, og fra nu af vil alting kun være en evig og tung vandring. Vidste du det, arme mand? Vidste du, at eksilets dolk ville vække dig hver dag ved din vante morgenbønds tid til lyden af messernes stillhed? At du vil krybe i fosterstilling på et asylcenter og græde lydløst en dag over en kop kaffe på din mors balkon i Holms? Vidste du, at den dag vil komme, hvor sproglærerens parfume vil minde dig om de blomster, som du gav hende med de mørke, mandelformede øjne
i fakultetsgården i Damaskus. Du tænker nu på dit andet skridt, der rammer endnu en mudderpøl i regnen. Tusinder af skår skærer igennem dine knogler, når du tænker på, hvor du kommer fra. Du kommer fra det familiealbum, der brændende smeltede sig fast på din mors krop under tønderbumpningen. Du kommer jo fra kysset af din kvindes fyldige granatæblelæber, som nu er kvalt af saringas i Gauta. Du kommer fra den jord, som var varm og rød, som omfavnede din slægt med dybt savn ved hvert et endt liv. Men alt du kommer fra, er nu gået fra dig. Ingenting vil mere komme til dig. Du må komme til dig selv. Omfavn savnet. Omfavn fremmedgørelsen. Omfavn din frygt. Og vid, at regnen og gråden vil holde op. Og så vil du huske granatæblets læber og kæmpe for hendes mene. Her kommer sangen. Tomme skridt i nat, mens den tunge regn slår mod din hat. Du skal søge til de mange dråbers regn, til en stillhed som umærkeligt blev skabt, mens de slukkes alle skarpe røde lys over det, som du alligevel har tabt. Det har ingenting at gøre med en kran, der kan skimtes i en hårblå silhuet. Ingenting er savnet bundet til. Regnen falder stumt og tungt. Thank you.
Yes, det var frygten. Og der kan jeg i hvert fald sige, at da vi fandt frem til Haifa Awad, som jeg havde set i nogle debatprogrammer, hun er jo en syrisk læge med stærke meninger, og vi gav hende den her tekst, som jeg egentlig ikke var helt afklaret med, hvad betød, andet end der var noget ulmende, ubehageligt i den, blev jeg dybt overrasket over, at hun fik det gjort til en historie om en flygtningsrejse herop til. Rigtig flot, synes jeg. Og nu skal I få det næste digt læst op. Det hedder Stilhed fra længe siden. Man bliver sig selv så fortrolig ved langsomt at slindre i sne. Lydene kommer så stille fra steder, jeg ikke kan se. I går slog de lyt mod mit hjerte. De kommer så stille i dag. Og viger for andre stemmer, der møder mig indefra. Og skovlene skramlen i gaden, og sporvognens klare klemt, løsnes og driver tilbage til stilheder, jeg har glemt. En damper, der losser brædder, vidner og tones hen, og sejler i dag i den stilhed, jeg nu først har fundet igen. Og tænk om det netop er verdens sidste snevær, der sneer, og jeg på en tilsnedet klode opslår mit vinterkvarter. Hvor stilhed vil skjule min viden om angst og uroligt begær, og rummet gå under i sneen, mens jeg er mig selv så nær. Digtet fik vi Christel Wienblad til at komme med en kommentar til. Hun er født i 1980 og er forfatter. Dette digt er noget, jeg ønsker at læse, skrive og tale om. Det er noget, der er svært for mig. Jeg har svært ved at skrive. Sådan er det for mig for tiden. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker med mig. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker med verden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så rædselsslagen. Den angst, den panik hele tiden. Jeg ved ikke, hvilke processer det er, der foregår i det levende. Det er lige nu. Det er lige her. Det er lige under overfladen. Man kæmper. Man arbejder som en gal. Man kan ikke se, at det nytter noget. Man kan tro på det. Man kan tro på, at det gennembrud, der sker i dette digt, pludselig vil ske i verden. Man forsøger at tro på det. Det er ikke det nemme, selvom man har prøvet det mange gange før. Det er sådan, det er. Man ved, at det er virkeligt. Man ved, at alt håb er ude, og så sker det pludselig. Dette gennembrud er lys, som er en stilhed fra for længe siden. Det ligner døden. Det er lige nu. Det er lige her. Det er dette syn af det kommende. Man må hengive sig til det meste. Man må hengive sig også til det ikke at kunne hengive sig. Man må hengive sig også til utålmodigheden og fortvivlelsen. Man må hengive sig også til det mest frygtindgydende. Det, at man er helt alene her. Den ensomhed. Den er virkelig. Den kan pludselig opløses i sig selv et øjeblik. Man ved det. Man vil huske at huske det. Man vil huske ikke at glemme det. Man vil huske ikke at synke ned i det aggressivt isolerede og opgivende. Man gør det, som skal det også til for at lære at være menneske. Som skal det også til for at lære at leve dybere. Som skal det også til for at ture vise sig for sin næste. Som skal det også til for at ture at se sin næste. Man vil huske at vide, at man aldrig er helt fortabt og alene. Det sker pludseligt, at man møder sig selv som i en anden verden. Det er som et pludseligt syn af et tidligere ansigt. Det øjeblik, det er som et glimt
fra den anden side. Digtet, døden, der er et dybt personligt og ensomt anliggende. Evigheden, det at skrive og læse, kan lære en noget om at være menneske. Det kan lære en noget om at leve og dø. Det er en sær proces, der sker hele tiden. Det kan lære en, at det er et og det samme. Det kan ske, at det giver slip et øjeblik. Det er noget, der sker i dette digt. Man kan genkende det dybt i sig selv. Det er svært for mig at skrive om Morten Nielsen. Han gør det selv. Han skriver om at være et menneske. Det er det, han skriver om. Han skriver om at være et studerende, skrivende og læsende menneske. Han skriver om et intenst og forpligtet liv. Det lyser i brevene, det lyser i digtene. Man kan føle en dyb kærlighed til ham. Han lever et udsat og kompromisløst liv. Han lever en stor kærlighed. Den angår den godhed, den mening og den retfærdighed, han tror på. Det angår det, han kæmper for. Det, han har forpligtet sit liv til. Det er ikke det nemme. Han skriver om angsten, restløsheden og om det, der er det truende. Det, der kommer nærmere. Han skriver om skyld og tvivl. Han skriver om desillusionen. Han skriver om menneskelig værdighed. Han skriver om et virkeligt ønske om fred. Han skriver om at leve hengivent i forhold til sit liv og sin død. Han skriver om at leve i forhold til det, der er større end en selv. Det, der er en selv. Det, der altid allerede er i en. Det er noget sært velkendt. Det er noget, som fra for længe siden. Det lyser op et øjeblik. Det bryder pludselig igennem. Det er lige her. Det er som et virkeligt løfte om frihed. Om fred. Sig selv så fortrolig ved langsomt at slendre i sne. Lydene kommer så stille for steder jeg ikke kan se. I går slog de lyt mod mit hjerte. De kommer så stille i dag. Og vi er for andre stemmer, der møder mig indefra. Skålenes skramlen i gaden og sporvognens klare klemt. Løsnes og driver tilbage mod stillheder jeg har. Damper, der lader sig brede, vidner tones hen. Og sejler i dag i den stilhed, jeg nu først har fundet igen. Thank you.
Sidste snevær, der sneer. Og jeg på en tilsneet klod opslår mit vinterkvarter. Hvor stilhed vil skjule min viden om angst og urolig begær. Og rummet går under i sneen, mens jeg er mig selv så nær. Og rummet går under i sneen, mens jeg er mig selv så nær. Det var stilhed fra længe siden. Det var ret underligt her, da vi spillede en af vores smugkoncerter, Buller Hjorts smugkoncerter, og vi skulle spille den her. Endnu en gang blev jeg overrasket. Jeg har virkelig spillet den her sang rigtig mange gange. Hvordan den lige pludselig blev aktuel. Det der med til sidst, hvor man ligesom er helt alene i verden, og hvad er det, der foregår. Det syrede, at man så mange år efter, man egentlig har lært et digt at kende, lige pludselig finder det uhyggeligt aktuelt i den situation, man står i, og måske forstår digtet bedre end før. Nu skal I få digtet, det sidste digt for i aften, der hedder Nu er du med. Nu er du med i det, der rammer mig på dette sted, med opfyldt frugt og store nordsøskyer og parkers blæst i efterårets byer. Alt, hvad jeg ser og mærker, formes i mit lette ler. Det rører ved dig, spundet i min hånd. Det lysner i din skulder skær af ånd. Tilfældigt fandt jeg dine læber under mørkets kant og blæste som en halvt tilfældig storm i kys hen over al din lyse form. Tilfældigt gik du tavst ved siden af mig, da et blik af mørke ramte sommeren, og der fløj en kulde skygge på det lyse tøj. Der kom du nær, en heftig pisken i de tynde træer, slog op den lille port, som lukket stod, og fyldte mig med bølgen af dit blod. Og nu er du en dybde under mine tanker, du, er vidende et skær, der tager imod den sene verdens blæst og blade flod. Nu er du med i mine tankers glæde og fortræd, og der hvor kroppens egen tanke går, når søvnen står som ånde i mit hår. Der skælver lys
i det jeg rører ved. Den blege bys, halvt skjulte krig, en kantsten farvesrød. Nervøst står blandet grøde eller død. Wow. Det er sådan, at vi fik billedkunstneren John Kørner til at skrive en kommentar til det her digt. Der er noget, jeg synes, der er noget skabelse på en eller anden måde. Jeg kan forestille mig en, der står og maler i det her. Og så heldig, at Palle Hjort så kender ham og tog kontakt til ham, og han fik digtet. Og så sendte han sin kommentar tilbage til os. Da vi kiggede på den, så tænkte vi, det var da godt nok underligt skrevet. Og vi fik at vide af ham, at vi godt måtte få kommentaren, men det skulle skrives og sættes op, som han havde skrevet. Så der var nogen i, der skulle sætte bogen op, der fik grå hår i hovedet. Så nu vil jeg faktisk vise jer, hvordan det er sat op, imens jeg læser hans kommentar op. Kommer her. For uroligende er det tætteste på en reaktion ovenpå, nu er du med. Kærligheden står stærkt, altid stærkt, også i, nu er du med. Parkers blæst i efterårets byer lyder meget internationalt og supplerer utroligt den danske efterårsstemning, Morten Nielsen lægger i digtet. Afslutningsafsnittet, der skælver lys, er mystisk og særligt for uroligende, og tager en ny drejning, væk fra blæst, efteråret, ind i en voldsom dramatik, ind i en anden verden, og det er absolut det mest elskværdige og stærkeste i, nu er du med. Tak, Morten Nielsen. Nu er du med. Det, der rammer mig på dette sted. Med opfyldt frugt og store nordsøskyer. Og parkers blæst i efterårets byer. Formes i mit lette lær. Det rører ved dig, spundet i min hånd. Det lysner i din skulderskærm. Tilfældig fandt jeg dine læber under mørkets kant og blæste som en halv tilfældig storm i kys hen over al din lyse form. Siden af mig, da et blik af mørke ramte sommeren, og der fløj en kuldeskygge på det lyse tøj. Kom du ned, en heftig pisken i dit tønde træ. Slå op
den lille port, som lukket stod, og fyldte mig med bølgen af dit blod. Det var de tre digte her for i aften. I morgen, der er jo 2 dage nu, vi nærmer os faktisk afslutningen. Allerede bliver jeg lidt trist, for jeg hygger mig i det her fællesskab sammen med jer. Men i morgen skal vi tage hul på 3 digte. Det er Opstandelsens Under, som er kommenteret af Azadeh Gawamrat, og Gul Græs mod Solen, som er kommenteret af Gita Nørby, og Skæbne, som er kommenteret af Steffen Kratz. Men inden vi kommer så langt, så har jeg lige en traditionel overraskelse til jer. Jeg har 2 overraskelser til jer, men I bliver nødt til lige at få lidt information. Husk, at vi har vores YouTube-side. Gå meget gerne ind og abonner. Det vil være dejligt, hvis vi bliver flere derinde også. Der ligger vores musikvideoer og vores smugkoncerter og de her oplæsninger lægger vi også ind. Så det kan jo være, at I kender nogen, som ikke er på Facebook, så kan I jo sige, at de kan gå ind og kigge med der. Og så har vi en hjemmeside, der hedder perron.dk. Der kan man gå ind og høre alle vores udgivelser helt gratis. Man kan selvfølgelig også streame dem, der hvor man nu hører sangene. De er alle steder. Og hvis man har lyst til at købe bogen her, eller en CD, eller nogle af de andre udgivelser, vi har, så har vi en butik, og der er man velkommen til at gå ind. Bøgerne kan også bestilles hos boghandlen. Længe leve de forretninger, vil jeg lige sige. Og så har vi
fået oprettet os ind på mæcen.dk, og det er noget helt nyt noget, hvor forskellige kunstnere, jeg tror faktisk generelt bare, det er kunstnere, har mulighed for at tiltrække mæcener, folk der måske kan undvære, ja, helt ned til 15 kroner om måneden, og så støtte det, som Palle Hjort og jeg og Karina laver. Det ville være rigtig dejligt, hvis nogen har lyst til at gøre det. Der er allerede en del, der har meldt sig, og tusind tak til jer, vores nye mæcener. Og så er vi kommet til overraskelsen. Det er, at vi på søndag, der har vi premiere på et nyt tiltag fra Buller Hjort. Vi skal nemlig til at lave en slags podcast, filmet live her på Facebook. Inden alt det her, det startede coronakrisen, havde vi købt ind de her mikrofoner og sådan nogle ting. Og så fundet ud af, at fordi vi ville lave den her podcast, hvor vi inviterer et musikalsk ven på besøg og snakker lidt med vedkommende og hører lidt, hvem de egentlig er, og spiller nogle sange sammen. Og det er en podcast, vi kommer til at kalde Perron. Og hvorfor den lige hedder Perron, hvorfor vores hjemmeside hedder Perron, det får jeg at vide på søndag 20.30 inde på Buller Hjorts side, hvor vi sender live. Og vores første gæst, det er vores gode ven og bassist Henrik Poulsen. Så kig efter, når vi laver en begivenhed til det. Nu kommer der her til sidst lidt bag om det hele, som vi har gjort de andre gange, så vil vi invitere jer med i studiet her for 5 år siden faktisk, i juni måned. Der var vi i studiet hos Nikolaj Hemann, det her lille studie i Kødbyen i Aarhus, og hvor vi indspillede nogle af sangene, blandt andet en af dem, som I skal høre i morgen, der hedder Gul græs mod solen. Og det klip, jeg vil vise jer, nu håber jeg, at det virker, ellers så stopper jeg det simpelthen. Men der er, Palle har sat sig i lotusstilling med en bas, og Nikolaj Hemann, han får lige en idé og noget mandolin, som egentlig kom med senere, men det er der, idéerne opstår. Filmet med mit dårlige GoPro, og jeg hoster undervejs. Det bliver fantastisk. God fornøjelse. Søger, du skal finde. Solen mere.
op i. Og mit hjerte, der tavser en syg mand i sin stol. Et eller andet. Men det kom faktisk med på indspilningen. Den kan I høre i morgen. Jeg sidder lige her med min telefon nu, som en anden teenager, og sms'er med frække piger. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg kan da i hvert fald se, at der har været rigtig mange med undervejs, og det er jeg rigtig taknemmelig for. Og det tror jeg også, Palle, han er. Det er skarn. Har der været problemer med lyden? Har jeg lyttet mærkeligt, eller det plejer egentlig aldrig at være et problem med lyden. Måske at billedet ikke er synk med lyden, men det ved jeg ikke. Det må jeg jo høre bagefter. Men jeg håber, I har hygget jer. Og så bliver jeg lige hængende her et minut eller to, sådan, så det ikke stopper så abrupt. Så vi lige kan falde ned. Palle siger, det er jeg. Og jeg kan simpelthen ikke huske, hvad jeg har spurgt om. Jeg er blevet en gammel mand. Husk nu, at vi er på i morgen. Eller vi. Ja, mig og min usynlige ven. Samme tid. Næstsidste oplæsning af den her bog. Og husk at del budskabet. Du behøver ikke at dele det her, det ville da være dejligt, men del budskabet til dem, I kender, om at der findes en fantastisk digter, som er utrolig relevant, lige nu faktisk. Godt at høre, at det har været hyggeligt for jer. Det var altså også nogle af de helt vildt stærke kommentarer, der blev læst op, og svære kommentarer, vil jeg lige sige. Det var næsten digt på en eller anden måde. Palle Hjort spørger til min usynlige ven. Ja, ham snakker jeg helst ikke om. Ja, ved I hvad, jeg kan se her også, at der var et eller andet undervejs. Og ved I hvad, sådan er det, når det er live, og det er en ny måde at kommunikere på. Jeg synes, det er sindssygt spændende at kommunikere sådan her. Det er jo det fede ved, at det er live, det er ikke forproduceret. Det er næsten efterhånden, synes jeg, lidt halvkedeligt at tænke på. Der er noget på spil. Alt kan gå galt, og vi er sammen lige nu og her. Det, synes jeg, er en vild oplevelse. Og jeg elsker det her fællesskab. Og nu er jeg jo færdig torsdag med at læse op med den her. Og lurer mig, om jeg ikke finder på noget andet at læse op for jer. Jeg skal bare lige tænke over, hvad det skal være. Jeg kan jo komme med et par forslag, så kan I jo skrive, hvad I synes. Jeg kunne sagtens læse op fra Alt er nu, vores udgivelse sidste år, som blev til sådan en slags booklet på 80 sider, hvor sangteksterne er, og hvor The Third Anderson, Carina Anne Hjort Andersen, skrev små kommentarer til digtene, og der var nogle fantastiske illustrationer af Susanne Arne Kiel og Ole Grøn og min mor Grete Bolsarning. Det kunne jo være interessant at høre, måske. Det kunne også være åndeligt benspænd. Der er der jo 370 af, jeg kunne læse op. Krydret med nogle af dem, der blev til sangen. Det kunne også være en gennemgang af Huskekære, vores første plade. Det kan også være musikvideoer, vi har lavet. Det kan være alt muligt. Men lad os se på det. Lad os se, hvad der er stemning for en dæmning om. Nu trænger jeg simpelthen til at ryge en smøg og snakke med min usynlige ven. Tusind tak, fordi vi har været sammen. Og pas nu på jer selv og hinanden.
Og så ses vi jo bare i morgen, hvis alt går vel. Jeg glæder mig allerede. Hej hej, og glædelig 5. maj. Hold op, det rimede. Jeg lukker ned nu.